egentlig skønt at være landmand. At gå og hygge sig med dyrene og være med til at producere kvalitetsprodukter til Danmark. Ja, til hele verden. Jeg forstår ikke, hvad folk brokker sig sådan over. Det kan da godt være, at svinene måske ikke altid lever de allerbedste liv, men sådan er det nu engang. Og ja, køerne kunne måske også godt klare lidt luftforandring. For ikke at tale om fjerkræet selvfølgelig. Den er sgu nok lidt gal. Men Du ved det sikkert allerede, dyrene bliver gjort for træet. Du kan sikkert sidde og græde og blive både gal og bred på bunden. Der vil overtræde regler, som knap er til stede og stedet. Så ved du af de dyr, som du kan føle med. Sygt, sygt, det er for sygt, det finder sted. Sygt, sygt og masser af andre ting at æde. Det er som om at folk de tror, at dyr nok snart får bedre kort. Det skal man da nok sørge for. Du må da være født i går. Det er klart og tydeligt, hvor vi står i hvilken retning lortet går. Det bliver kun værre år for år. Så vi må bare presse hårdt. Sygt, sygt, det er for sygt, det finder sted. Sygt, sygt og masser af andre ting at æde. Sygt, sygt, det er for sygt, det finder sted.